God aften. Velkommen tilbage. Klokken er 20:08. 20:20. Jeg er nået til episode 5 af sæson 2. Nick spiser noget hallucinerende og får et dårligt trip på Helles fødselsdag. Dacle, Doc og Sonny Chan konfronterer en anden der, hvor hele begyndte til os. Det er sådan svært at forklare, hvad handler den her sæson 2 om. Hvad handler sæson 2 om? Der er stadig ham der, Sonny Chan. Det er ham sindssyge person. Så er der en X. Børneshows vært, og så var der et plejehjem med nogle gamle nazister, som blev henrettet. Jeg ved ikke også lige, hvad de skal opklare der. Og så ham der supersadisten, Smoothie. Er der stadig med i der, som er ved at gøre sig venner med Kates søn, tror jeg der er Nikis. Altså Nicks datter. Hvorfor, det er svært at forklare, hvad den handler om, jeg sidder og kigger på den. Jeg tænkte på, jeg har nogle poletlakridser. Jeg vil lige tage et par stykker der. Jeg har også kæmpe på blue jeans, lad os gemme dem. Også stærke der, de er sådan. De er for stærke, der har også gule gajoler så. Så tænk på lige tage et chat cola. Lige lave en opdatering. Der er også brød og alt muligt. Mølleboller. Kunne tage sådan en også natmad. Det tror jeg, vi er nødt til ikke lige nu. Yes, det er svært at forklare, hvad handler og hvad handler om. Der er stadig det der fantasidyr Happy. Altså, grunden til, at det er Happy, det er det der Haley, hans datters fantasidyr. Og hun kan ikke se, det fantasidyr. Det er hun blevet ældre, det er kun hendes far. Det er så svært, hvad den sådan handler om. Det ved jeg ikke, jeg tror ikke, den handler om noget. Sådan er det mig, jeg forstår ikke, hvad den handler om. Men den er sådan meget anderledes de andre. Nej, det handler ikke om på den måde. Der er ikke nogen, der er blevet kidnappet og skal reddes, eller et eller andet noget, et eller andet skal finde ud af. Så var nogle nonner, der er blevet sprunget i luften. I starten af episode, tror jeg ikke, var nogle nonner, der var ramt nogle bombebælter. Som kunne finde et postgæk i en skraldespand. Og ham der, Sonny Chan, han har lavet en aftale med paven, paven i Rom, til at lave noget med påsken og sådan noget. Der er det svært at forstå, hvad det handler om. Men nu vil jeg lægge mig igen, nu klokken er næsten 8:30. Så episode 5, der er så 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Der er 5 mere, der er 6. Jeg er lige gået i gang med den der. Og jeg er også træt. Men jeg er glad for alle de ting, der er blevet ordnet. Med at vaske gulv og sådan noget. Yes, jeg bare upload den her. Jeg kan ikke rigtig forklare, hvad den handler om. For jeg forstår den ikke selv, nu ser den bare færdig, så finder en anden en bagefter. Så vil jeg hoppe i seng igen.